til bolden, og så direkte i muren. Han får endnu mulighed for at skubbe den i feltet, og så kommer scoringen, og denne gang er der ikke vinket Tobias Beck. Jamen, det er jo ikke engang dem, der afleverer til ham, så det kan jo være, det kan jo være lige meget. Brandhoff med scoringen på bagerste stolpe. Ja, det er godt hit, ikke? Godt ryddet op, ellers Brandhoff, topscorer, scorer til 2-1. Brandhoff med sæsonscoring nummer 5, og så går det fuldstændigt amok ned i Viborg enden. De har været fuldstændig væk fra vinduet i hele den her fodboldkamp. Viborg FF, og nu ender de med at stikke afsted med alle 3 point. Tak for kaffen. Vi er tilbage til Christian Sørensen, chippet indlæg, den har de ikke styr på derinde, og så er der opfølging og scoring. Viborg bringer sig i front, ganske kort ind i kampen. Efter bare 3 minutter af hjørnespark, som Vendsyssel ikke har styr på, så er de... Han er tidligere midtbanespiller, tidligere kantspiller, ikke? Han kan noget på egen hånd her. Christian Sivebæk oplægger, og så kommer Brandhoff! 2-0 til Viborg! Massakre for start her på Energi Viborg Arena. Brandhoff, han er brandvarm i det her efterår. Kommer dermed op på hele 8 sæsonmål. Og kan det se igen forholdsvis alene Brandhoff. Sigter så langt, Anna. Det er godt skud for Brandhoff. Fantastisk scoring. Viborg topscoreren gør det til 1-0 her efter 14 minutter. Hold det op. Den sad altså helt op i krydset der. Ja, tager altså lige spindelvævet op i muljeren. Det er fremragende sparket. Man kan sige, Kolding vælger at have samtlige spillere positioneret i eget felt, og der kommer ikke noget pres på voldholder, men derfor er det alligevel, skal der noget til at sparke den ind, men han er fuldstændig fri skud fra 16-17 meter. Brandhoff til meter. Han har Christian Sørensen med sig. Han lægger ind til skud. Frederik Brandhoff. Det er et godt forsøg for Brandhoff. 3-2. Det hele vendt på hovedet. Frederik Brandhoff med sit 10. sæsonmål. Og så gør han det for anden runde i træk. 3-2. Og et fantastisk mål af Frederik Brandhoff.